Velkommen til Museumscenter Hanstholm. På Museumscenter Hanstholm har du muligheden for at opleve fortiden set med nutidens øjne. Et væld af historisk militærudstyr kan ses udstillet i den smukke nye udstillingsbygning Dokumentationscentret, som i 2002 blev indviet af dronning Margrethe. Endvidere er der masser at se i de underjordiske bunkers, som har et samlet areal på 3.000 kvadratmeter. Med sin størrelse på 3.000 kvadratmeter var bunkeren en af de største af sin slags, som tyskerne byggede i Danmark. På Museumscenter Hanstholm vises en meget detaljeret og enestående model over, hvordan bunkerne blev bygget under krigen. En god tur rundt i bunkerne bevidner og giver en tydelig fornemmelse af, hvordan hverdagslivet var for de udstationerede tyske soldater i denne periode. En anden spændende oplevelse på museet er museumsbiografen. Her kan man blandt andet se originale filmoptagelser, der viser livet i og omkring bunkerne. Som en del af Museumscenter Hanstholm kører der et tog, som kan tage museets gæster med på en rundstrækning. Rundstrækningen har en længde på ca. 1 kilometer. En tur med toget fører dig gennem landskabet og flere historiske bygninger. Man kører for eksempel gennem ammunitionsbunkeren, der med sin lofttykkelse på 3,5 meter er en af de kraftigste bunkers, der er bygget i Danmark. I en del af ammunitionsbunkeren opbevares de 800 kg tunge granater, som den imponerende 38 cm kanon brugte. På grund af vægten blev granaterne fragtet med tog fra bunkeren og over til den gigantiske kanon, som kunne skyde efter mål i en afstand på op til 55 km. Udstillingen på Museumscenter Hanstholm henvender sig i særklasse til folk i alle aldre, og flere af museets udstillede genstande er beregnet til, at både børn og voksne kan lege med dem. Museumscenter Hanstholm er altid et besøg værd, for her emmer virkelig af historie. Vi ses i Museumscenter Hanstholm.